De så vi komme ind. 600 hestekræfter mod vind. Vi klæder i bong, man. VVS-sten, så fuck os de penge. Min bror, det bare penge. Ah, nu er det dobbelt op pris. Nu er det president suite i Paris. Ah, nu er det dobbelt op pris. Du er taget fra Imana i Paris. Nye tider, men det er stadig halabel. Jeg vil ramme Shams Alizé, hun vil Eiffel. Prap-prabus i farm på to. Så vi triller lige forbi en bror ned i Marseille. Tre biler rejser ned eller krydser kick down. Man skulle tro det var Formel 1. Der er altid hygge mygge på menuen, så vi alle er mat. Bon appetit. De så vi komme ind. 600 hestekræfter mod vind. Vi klæder i bong, man. Vi vil have sten, så fuck os de penge. Min bror det bare penge. Ah, nu er det dobbelt op pris. Nu er det president suite i Paris. Ah, nu er det dobbelt op pris. Så er taget fra Imala i Paris. Samme strategi, stay i samme mindset. Og jeg ved, at det klæder på dem. Vi forlader ikke byen, hvis der ikke er sex. Brug som en designer i bagagerummet. De så, hvor vi kom fra op. Og jeg endte hen, de kan ikke tåle resultatet. Og formuen stiger til min bil AMG. Og min brødre, de stadig i bag. De så, vi kom ind. 600 hestekræfter mod vind. Vi klæder i bagmænd.